Vi har to kørsler, vi skal have faktureret, og de skal på samme tur. Jeg går ind på søg og skriver S er mindre end 70. Så får jeg en liste over de ture, der ikke er faktureret. Søg. Og her har vi kørt for CC Europa. Jeg har faktisk kørt 3 ture for dem, men jeg har lovet ham, at de 2 ture, de kommer på samme faktura. Så jeg starter med at gå ind på den første, den hedder 1054. Og så sikrer jeg mig, at den står som en samlet faktura, og at samle ID er 1054. Jeg sikrer mig også lige, at kontonummeret er 12.200, varenummer, der ikke står noget tekst i varenummerfeltet, og at det ellers udfylder rigtigt. Det ser fint ud. Så den næste tur, vi skal på samme faktura, den skal også hedde 1054, og der skal stå samle her, og vi tjekker det i kontonummer, varenummer, der må ikke stå tekst i varenummer, det er vigtigt. Der er ikke sat noget beløb ind, det går vi lige at gøre. Og der står samle, og ID er 1054 ligesom på den anden. Nu kan vi overføre ved at trykke på overføre tur som finansorder. Det er knappen hernede i bunden. Der. $10.54 og $10.57. Det er de 2 ture, der skal faktureres. De står her begge to. Hvis de nu ikke havde været her begge to, så kunne vi nå at trykke på krydset her, finde ud af, hvorfor de ikke er med begge to, og så prøve igen. Og trykker udskriv, så overfører den til Economic. Ind i Economic, under salg og ordre, så ligger den her. Så kan vi gå ind og rette lidt i den. Det første jeg ser, det er, at overskrift og tekst, det skal rettes. Der skal stå turene, de skal herop. Okay. Betalingsbetingelserne er fine. Og den er på dansk, det er udmærket. Turen fra Ørbyvej i Egtved den 17. Så tager vi lige og sletter de der sekunder til Billund Lufthavn. Så behøver vi ikke skrive mere. Styk. Okay. Og den anden fra Billund Lufthavn. Den 19. 945 til Ørbyvej i Egtved. Sletter vi lige det sidste der. Sådan. Og et stykke. Og gem. Så er den klar. Konverter til faktura. Vis faktura. Så står alle detaljerne her. Det står fint. Og det står på dansk, betalingsbetingelser, så det er fint. Den fakturerer vi. Bogfører, send faktura. Og den ryger ud til CC Europe. Til MD. Bogfører. Så er den sendt til kunden. Så gemmer vi lige en kopi på Dropboxen. Dropbox. Business Card Danmark. Regnskab. 2015 udgående faktura. 452. Det var fakturering af 2 ture, som skulle på samme faktura.